Hej alle sammen. Velkommen til Mobiltiden, og velkommen til vores årlige gennemgang af de største mobilnyheder fra 2014. I dag vil jeg tage et kig på den her, Sony Xperia Z3. Der taler om det seneste flagskib, som Sony har lanceret i år. De har lanceret to andre, Sony Z2 og Sony Z3 Compact. Men det er altså den store af dem og den seneste af dem, over den, som skal vise, hvad Sony kan. Igennem de seneste år så har Z-serien været det ypperste inden for Sonys mobilafdeling. Det er typisk ret store skærme, meget højopløste, vandtæt kabinet, og det hele pakket ind i en blanding af aluminium og glas foran og bagpå. Det er generelt nogle meget hårdføre mobiler og nogle telefoner, som vi altid ser meget frem til at teste. Men lad os kigge lidt nærmere på designet og se, hvad det byder på. I forhold til de tidligere generationer har Sony ikke ændret meget på opskriften. Det er stadigvæk en forening af glas og metal. Men nogle små, subtile forbedringer gør, at det opleves som en ny mobil. Samtidig så har Sony kælet for de små detaljer. Alurammen den går nu helt ud til glasset, og de små porte, som gør den her vandtæt, de går nu også i et med designet. Og samtidig er de også lidt lettere at åbne op og lukke igen, end de var tidligere. En anden god detalje det er, at højtalerne de nu er frontvendte. Der er to af dem, en for oven og en for neden. Og det giver altså stereolyd, når man ser film eller spiller spil. Altid en fornøjelse. Sony har samtidig formået at gøre den her 10 gram lettere, men den er stadig lige så solid, hvis ikke endda lidt mere solid, end det var tidligere. Og samtidig så har de ændret lidt på aluramme, så hvert hjørne nu har sådan en lille vinyl bumper, som agerer støddæmper. Så det skulle også gøre den her mobiltelefon endnu mere holdbar, end den var tidligere. Alt i alt så har Sony virkelig ramt plet med det her design. Det er stilfuldt. Det er let, det er vandtæt, og det er solid. Sony lover, at den her den kan holde til 1 meter styk i en halv times tid, og det er der ikke mange mobiler, der kan prale af, og samtidig se godt ud. Der er dog nogle små mænd ved det her design. Glas på afsiden, den er altså enormt glat, og jeg oplever nogle gange, at hvis man stiller den fra sig på et bord, som måske er lidt skæv, jamen så har vi en tendens til at glide væk. En anden lille ulempe ved det vandtæt design, det er, at man skal altså have fat i neglene for at åbne de her porte. Man vender sig så hurtigt til det, og jeg kan altid anbefale at investere i den dock, der hører til. Det gør det nemmere at lade den op, uden at skulle have neglene frem hver gang. Så snart du tænder for Z3, så vil du lægge mærke til, at det er en glimrende skærm, som Sony har bygget ind i den her. Det er Full HD, det er 5,2 tommer, det er en stor størrelse, men man kan stadig godt nå det hele med en hånd. Og samtidig så er der utrolig god kontrast og gode farver. Eneste lille mand, jeg har med den her skærm, det er, at den har en tendens til at være en anelse for blottig. Det er noget, man ser i mange af Sonys enheder, og det er nok også en smagssag, om man synes, at det er flatterende eller ej. Jeg synes generelt, at det bliver en smule for køligt, men heldigvis så kan man gå ind i indstillinger, og man kan gå hen og indstille en varmere farvetemperatur. Og det var altså det yder på Sony Z3, men også kigge lidt nærmere på, hvad der gemmer sig ind i maskinrummet på den her. Det er en Snapdragon 801 quad-core på 2,5 GHz. Sammen med 3 GB RAM, så er der altså masser af power, masser af hestekræfter til at drive Android 4.4 KitKat. Det er ikke den aller nyeste softwareudgave, men Sony lover, at Lollipop, som er den seneste version af Googles styresystem, er på trapperne, og det vil komme inden for de næste par måneder til Sony Z3. Når man tager enheden i brug, så lægger man ikke mærke til hverken pause eller videre. Sony har gjort et godt stykke arbejde med at optimere softwaren og applikationer, spil, multitasking. Det kører altså bare derude, som det skal i en topmobil. Et andet sted, hvor Sony Z3 ikke misser et beat, det er på batteritiden. Sony lover, at den her den kan holde op til 2 dage, og den påstand den holder altså vand. Jeg har oplevet typisk 1,5 til 2 dage, og bruger man den ultra strømsparende modus, stamina mode, så kan man altså opnå flere dage, hvis man har om 3, 4, endda 5 dage. Sony har altså gjort et rigtig godt stykke arbejde med at optimere softwaren på den her, men Sonys softwaredesignere må til gengæld gerne komme lidt i gang. Det er ikke fordi softwaren er grim som sådan, men sine steder så virker det måske lidt gammeldags, og især i forhold til den nyligt lancerede Lollipop fra Google. Sony er også generelt meget glad for at tilføje en masse applikationer, og det bliver lidt uoverskueligt til tider. Især kamerasoftwaren har jeg haft lidt issues med, fordi der simpelthen er et væld af funktioner. Man kan vælge det fra, men man kan ikke gå ind og ændre de indstillingerne, men jeg synes, det kunne godt være nemmere at bruge og mere lige til. Derfor har jeg også valgt at bruge deres bedste auto-mode, når jeg tager billeder, fordi det er generelt meget lige til. Og så er der også den, der åbner op for den ultrahøje lysfølsomhed, som den her kan opnå. Det gør, at når man tager billeder, hvor der er mørkt, så kan den altså hive detaljer frem, selv når der er utrolig mørkt.
Når vi ser på billedkvaliteten i dagslys, så gør Sony C3 det også rigtig godt. Der er masser af detaljer, men de 20 megapixel, som den lover, er måske lidt optimistiske. Den reelle opløsning er nok en smule lavere, og det er igen stadig glimrende resultat, man opnår ved bedste auto, som skalerer billederne ned til 8 megapixel, som er et godt kompromis mellem størrelse, kvalitet og plads. Det samme gør sig lidt gældende med 4K-optagelserne. Der er færre features, når man optager 4K, og det fylder utrolig meget. Med 16 GB lager plads, så bliver det altså fyldt op i løbet af nogle få minutter. Derfor så vil jeg hellere bruge HD-opløsningen, hvor man også får adgang til noget digital billedstabilisering, som hjælper ret godt. Og så vil jeg se lidt på nogle af de helt unikke features fra Sony. LiveLock-applikationen er en app, som går ind og bruger telefonens sensorer til at mærke, hvor meget du bevæger dig og hvad du laver i løbet af dagen. Der holder altså styr på, hvor mange skridt du tager, hvor mange kalorier du forbruger, men også om du cykler, om du tager bussen osv. osv. Og så sammenstykker den det til et form for oversigt over dagens forløb. En anden meget spændende feature, det er streaming fra PlayStation. Har du en PlayStation 4, så kan du også streame dine spil, om vi taler om de helt store GTA osv., og streame dem over på din mobil. Du er altså ikke bundet til stuealder længere, og man får altså en beslag, som man sætter på controller, og så kan du også spille løs. Til sidst så er der bare at sige, at jeg generelt har været rigtig glad for Sony C3 her på redaktionen. Det er en flot mobil, det er meget stilfuldt design, som stadigvæk kombinerer nogle ret smarte og ret praktiske features, som eksempelvis det vandtætte ydre. Samtidig så har den et godt kamera, batteriet, det er også fantastisk, ydelsen, den er med i top, så der er ikke rigtig noget at udsætte på den her mobiltelefon. Prisen, den ligger på omkring de 4200. Og til den pris, så får du altså en mobiltelefon, som kan det hele, og som er med på det hele, og som samtidig er pæn at se på. Der fås i de klassiske hvide eller sorte, men der fås altså også i nogle lidt mere utraditionelle farver, som den her metalgrønne, eller den kobberfarve, som vi kan se her i baggrunden. Så det var altså et kig på Sony Xperia C3. Tak for det.